opfører en langt ud på landet lige nu. Der var en, der havde været i min bil, og så står det lukket, Jan. Jeg prøver egentlig bare at køre efter dig. Men Philip, jeg filmer nu. Philip, jeg filmer nu. Film mig. Hey YouTube! Hey! Hvad så? Skal vi ikke lave en lidt mere seriøs video lidt senere? Jo. Ja. Fordi jeg spiller lige, jeg gider ikke rigtig sige. Hvor møder du alle de her fremmede mennesker, Philip? Ham der Frederik, der mødte vi faktisk på Battlefield. Jeg spiller da ikke med dig. Det var Markus, jeg mødte. Ham der Markus, der mødte dig. Au, for helvede din af. Og ja, det er double XP dag, så man You can't call the police. Yeah. Så den der frække helikopter. Jeg hader når der gunner på. Philip, apropos du sagde du havde en gun, eller det havde du ikke. Ved du hvor du køber licens til at købe en? Du skal have en licens. Er det det man skal have? Der kunne Nikolaj, så kunne Nikolaj i hvert fald købe nogle guns. Hvad koster sådan et, og hvor får du det? 5. Hallo, flyv. Er det bare standard licensshoppen? Så godt måde. Han gider det. Wow, jeg er allerede level. Lol. Nej, det er det ikke. Det er et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor det er. Ja, ikke. Hvad er det på ikke? So. LOL. Philip. So, we are low. Philip. Hvad? I min guld battle pack, ikke? Så fik jeg kun boost og sådan noget. Jeg fik ikke en skid. Hvad level er du så i der, Frederik? Jeg er level 104. Hold kæft, den der. Give me all your money, and I'll let you go. Bare fordi det er dårligt. Man. Fuck det. Og jeg er det sygeste Battlefield. Jeg er level 4 eller sådan. Nej, ikke 4. Jeg tror jeg er level 12 faktisk. Er det svært? Give me all your money, and I'll Spiller let det bare you go. ikke. Synes du det er svært? Nej, jeg spiller det bare ikke. Ja. Give me. Karl eller en bedst. Ja, men. I don't trust you. Philip, hvad for nogle spil skal vi have på kanalen? Synes du? Give me all your money, and I'll let you go. Hey Philip, Ja? er du egentlig blevet nomineret på Facebook til at gøre et eller andet med vand? Nå jo, det er hvor man går på stranden. Og Ja, på er du vandet. blevet nomineret, Philip? Nej, du er. Ja, så det er jo lige der. Ej, fucking new. Så kan jeg lige nominere dig. Nej, vel? Jo vel. Hvad? Ja, Skal du så ja. på stranden, eller hvad? Nej. Jo, du skal ned i vandet. Du skal ned i vandet. Det gør man normalt. Nej, jeg blev kun nomineret til at... Hvad fanden blev jeg nomineret til? Til at... Hold kæft, det var så røvsygt, det jeg blev nomineret til. Det var et eller andet, at jeg skulle tage en vandballon ud over mig selv eller sådan noget lignende. Det var det ikke, Philip? Jo. Men så er det jeg har ikke ikke nogen det. vandballoner, så jeg må finde en eller anden balje, og så må det være fint. Wow, der. What the fuck? Der er fordi der lige landet. En fucking palme. Philip, ring efter en ambulance, jeg er død. Okay. Fuck, jeg rammer dårligt. Fris. 4 DK. Yes. Driller ham lidt. Bleeding. Kill. Him. Medics. Sådan. Okay. Why did you jump into my car? Nu er du stød. Nej! You jump into my car. LOL! Sol mig lige. Hold det kæft. Det er en flot båd. Why so do it? Shit. Jeg hader gunship. Det er så... Den er så OB. Din... I gonna kill you now. Nej. Philip, jeg hører så ikke nogen sirener, der er på vej til at hjælpe mig. For helvede. Gunship lord. Hvor er alle sammen det der våben?
Ikke det der våben, men altså... SR2. Så det. Ja. Er det der, du ligger, Benjamin? Ah, det er godt spottet, Philip. Healer du mig lige, eller hvad? Det kan jeg da ikke. Jeg hører sirenen nu, Philip. Bliver du reddet mig? Nej. Wow, lag på den server. Philip, ring til ambulancen igen eller sådan noget. Jeg dør for helvede. Philip, lad mig ikke dø. Lad ham dø! Help, freeze. Jeg dør. Jeg har sendt. Bum. Jeg kan da ikke høre nogen ambulance. Nej, det kan jeg. Jeg kan også høre en helikopter. Herovre. Jo, det er en helikopter, der kommer og redder dig, Benjamin. Ved... Hey. Han råber, help me! Help me! Har du min bil? Active Fuck, protection. hvor gør det egentlig? Kan du høre det? Nej, jeg kan ikke. Men fuck, det lyder godt. Jo, jeg kan godt høre det. Fuck, hvor godt, Philip. Hvorfor er han over på den anden side af vejen? Self-jet tænker bedre end attack. No. Philip, du skal hjælpe mig, Philip. Can't kill me. Wow, hey. Philip, jeg bliver alt andet end healet. Thank God, jeg er healet. Er du healet? Der er stadig revive, Hvor er du så? de andre spiller bare noget CSS. Jamen, jeg spawner lige heroppe. Hvor fanden er jeg så? Okay, jeg kan ikke lide, hvor fanden... Ej, disable er smadret mig. Nå, Philip, du kan godt se, hvor jeg er, ikke? Jeg er lige omkring 3 km fra min bil. Godt. Der er båd. Jeg kan ikke se dig. Han skriger ham inde i min bil, Benjamin. Philip, kom og hent mig. Se mig på kortet for Lige helvede. der. Nå, ja, du den ret. Men han hopper vel ud, hvis jeg... Benjamin, så laver vi lige en aftale med, at du hopper bare ind i den, ikke? Når jeg siger ting. Lad os lige få lidt mere plads. Der er ikke rigtig noget plads. Måske lagger det er ligesom... Det er bare den der server. Der var ellers mange på den. Det er en lagger. Det var så godt i går, Philip. Så var der en, der solgte, der solgte weed til mig, mand. Det var så godt. Hvor gammel er du egentlig? Hvem? Dig? Alt for gammel. Men altså, Right. jeg er 14. Men altså, Philip. Og så lige efter den har solgt det til mig, ikke? Så kan man bare høre sirenerne komme. Jeg tror lige, du sagde om virkeligheden. Men du har bare talt om det der spil hele tiden. Lol. Ja. Har du prøvet det, Philip? Det er mega grineren. Hvad? Og være på weed i det her spil. Nå ja, du bliver sådan helt rundtosset, der kommer regn. Jeg er rundtosset, og der er hele tiden farverne blinker, og så der kommer bare røg ud over det hele. Philip, hvordan bliver du af? Jeg er forpustet. Jeg kommer. Nu er du død. Hvis du ikke går ud, selvfølgelig. Philip, jeg lægger mig... Jeg vil kravle hen mod dig. Jeg vil bare lægge mig på vejen og dø. Kom, Philip. Lol, akavet. Philip! Nej, jeg dræbte sig selv. Oh my god. Prøv at se. 220. Lol. Roger. Philip, kom og hent mig. Sådan der. Og der er en båd. Hold kæft, det har jeg aldrig vidst. Oh my god. Fuck, den er server lækker. Det er ikke engang min penge, det er ikke min computer eller noget. Det var det der. Fuck. Hey guys. Give me a ride. Lol, jeg dræbte lige en. Help me. Lukker du mig lige ind, Philip? Hvad med, hvis han hopper ud? Så kører vi ham over. Hvor svært kan det være? Okay. 3. Fuck, den er server lækker. 1. Nu. Prøv at se. Whopper baning. Kald. Okay, kør ham ned, Philip. Kør ham ned, Philip. Nej, vent. Han skal ud på et tidspunkt. Sådan der. Lad mig gætte det der jet. Vi prøver at få mig. Fuck, hvor godt alligevel, Philip. Jump into my car and I'll give you a ride. Du snakker virkelig, Tjerno. Kom.
Åh nej. Ikke af. Au. Jump. Nu, Philip. Kør for helvede. Jump into my car. Now. Philip, kom nu, Philip. Du har chancen. Nu er han væk. For langsomt. Lol, det tror jeg hacker. Jump into my car. Okay, bare kør ned i YOLO-den. Ah, for satan. Der er en shit. Fuck, den her server lækker. You can't call the police. Sådan der, Philip. Kør efter ham. Philip. Jeg kan ikke køre igennem der. Nej, men så Den kører er lige op på den anden side, og så kører ham ned. Fanden bliver han af? Okay, han er hvor fuck er han? The bank is Fuck, server lækker, mand. Kan du se ham, Philip? Nej. Jeg gemmer sig eller noget. Jeg kan ikke køre ind i det her, jeg har ikke noget toolkit. Har du det? Ja, nå, så bare kør mig over til min bil, Philip. Hvor er det? Min ping, den er blevet højere. Nå ja, den er på den vej der, ikke? Min. Lol, det tror jeg hacker, fordi jeg dræber ham. Men jeg kan ikke huske, hvilken sidevej jeg kørte af. Det må vi lige finde ud af. Nå, Benjamin, hygger du dig godt derom på bagsiden? Hey. Frækt. Hvad er det for noget fis? Benjamin, kan du se mit hoved bevæge sig? Det er fandme ringerne. Hallo, ind her! Night chain. Okay, Philip. Bliv ved med at køre den her vej. Hurtigere. Tag det sammen, Philip. Så vi prøver til det der godt shit. Undskyld, server lækker. The bank is being robbed. Det kan du godt se, gør? Jo, jo. Wow, triple kill. Det skal vi altså også gjort på et tidspunkt. Hey, det failed. The bank robbery is failed. Men vi skal så også prøve en bank på et tidspunkt. Ja. Philip, lad være at køre galt. Det kan jeg, det gør Spiller jeg. i Jeg Payday. er god til at køre der, Benjamin. Lol, der er sådan 2-3 personer på den her server, der tror jeg hacker. Fordi jeg er bedre end dem til jet. Har vi kørt forbi det? Nej, det er lige herovre, ikke? Lol. Nej, jeg er ikke kørt forbi dem endnu. Du er 320 meter. 230. 54. Det er der, Philip! Philip, stop for God's sake. Er du stop? Ja. Yeah. Sådan Vil du så ikke der. lige Skal åbne vi bilen lige også? smadre den her båd. Okay. Shut up, fuck over. Lol, de er alle sammen sure på mig. Nu siger man, du skal fikse den siden den hænger op i hegnet. Nej, Ja. jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø. Philip. Hvorhen får vi Nå, en jeg vil rebel licens? Det ved jeg sgu ikke. Det skal vi spørge Non-skiller nemmere. pilot. Nå, men jeg kører ind mod Pyrogas, Benjamin. Hvor fanden kører du derhen? Jeg skal ind og købe nogle ting og sådan noget. Jeg har en del penge på mig, jeg lige skal bruge brugt. Lol, nej, du må ikke ramme mig, du må ikke ramme mig. Nej, din fis. Optager du egentlig stadigvæk det? Ja, det går af helvede til lige nu. De er alle sammen efter mig og sådan noget. Og... Hvor er du bøs? Hvorfor skal du prøve hatsikkers bare fordi du ikke kan finde noget fucking fly? Okay, jeg skal altså lige prøve at køre herover, Philip. Jeg har ikke anelse om, hvad det er, men det indeholdt ordet Marihuana, ikke? Så jeg tænker, det må sgu være et godt sted at køre over, ikke? Oh shit. Jeg ved, hvor der er en heroinfarm. Der skal vi sgu over om lidt. Men har vi licens til at kan lave noget i det? Det er et godt spørgsmål. Der skal man vel have det der gang Outlet. licens. Fordi... Godt tip, du skal altid flyve om 300 km i timen. Så vinder du hurtigt. Det ved de her åbenbart ikke. Så derfor tror de her ikke.
Autopilot. Not in the game. Shit cheater. Lol, de tror altså med at hacke op. Fuck dig, man. Nå, det er nemmere. Hold kæft, der er fandme mange, der røver banken i dag, var fedt. Philip. Du er ikke så snaksalig lige nu. Fapper. Muligvis. Altid. Ja, jeg blev skudt. Hold kæft, jeg døde igen. Philip, Jeg blev- ring efter en ambulance. Det kan jeg ikke, jeg blev skudt. Det der mener du ikke? Philip. Det var satans. Hold kæft, Philip, mand. Nu døde jeg fandme på grund af dig. Kørte du galt? Ja. Jeg kan sgu da ikke se forskel på, om det er en af dem, de sten, man kan køre over eller ej, mand. På trods af den der burde du godt kunne have kørt over. Men det kunne man ikke. Så nu er jeg ved at dø. Lol. Philip, Ja. de begynder at græde, dem her på serveren. Nej. Jo, fordi jeg dræber dem. De siger sådan, hacker, autopilot. Og sådan noget pis. Og sådan noget pis. Ja. Nå. Bare, de er fucking dårlige til at flyve fly. Det er jeg også, men altså, de er pis dårlige. Hold kæft. Ja, jeg kan høre en ambulance. Yeah. Philip, mand, hvorfor er der ikke nogen, der ringer hjælp efter mig? Ja, altså, jeg dør jo. Lalalala. Og jeg er jo vigtig, som vi ved. Philip, du skal se det her gameplay, det er fucking grineren. Har du stoppet den? Nej, du er stadig ikke der. Du skal bare se det, det er fucking grineren. De bliver fucking sure. Language. Ja. Jeg kan se et eller andet der. Nej. Det fede er, Benjamin, jeg mistede 19.000 der. Det er da ikke fedt. Jeg Ja, døde. den er lige blevet skudt. Mm. Men ved du, jeg mistede min backpack til 2,5. Plus mit toolkit. Plus mit medic-kit. Fuck dig, Philip. Jeg mistede det ekstra. Har du også en medic-kit? Seriøst? Men det kan jo ikke bruge til meget, når jeg er ved at dø, Philip. Nej, jeg vil ikke blive smadret, jeg vil ikke blive smadret. Philip, hvorfor kommer du ikke og redder mig? Jeg kan ikke. Philip. Philip. Hvor mange sekunder er det til du dør? Ikke så mange. 115. Så kan der er ikke en, der kan nå at komme til dig. Philip. Ved du hvad? På grund af at du har dræbt mig, Philip, går jeg ud og tager noget at drikke. Jeg tilbage med. Disabled. Haha, bitches. Er der nogen, der lige pruttede, eller hvad? Hello. What are you doing? Vi Ja. er danskere, du ved. What? I can't hear you. What's up? What's up, nigga? What? Ej, ikke nigger. Det er racistisk. Fucking laggy server.
Nej, nu flyver det efter mig. Au. Lad os se hvad level er. Han er level 120, og han kan ikke finde ud af at flyve et fly. Kæft, den er dårlig. Okay. Okay, jeg er tilbage. Philip! Don't go in Kan my du car. lift nu? Philip? Ja, men der er lige en virker, der står lige. Then shoot me. Alle dem og deres skide tomme trusler, Philip, ikke altså. 31-6 i Battlefield 4. Er det godt? Hvor kæft, du er dårlig. Jeg har altid... Okay, jeg kan ikke godt bedre, men det er stadig ret dårligt. Ja, det er fordi jeg er blevet dræbt. Folk støder ind i mig med deres jet, fordi det er så dårligt til jet. Item, toolkit, ball, medikit, boy. Så skal også have en GPS. Hey Philip. Ved du hvad det betyder, når man ikke kan bevæge sig, og den siger no message received for, og så tæller uret bare op? Ja, så lægger serveren. Eller du er ved at blive kigget ud af serveren. Og ned, den genstarter nu så. Det gør den også i Daisy Standalone. Nå, spiller du standalone? Ja, det er ordentligt. Men jeg er pisse dårlig til det. Du skal sgu da spille det rigtige Daisy. Nej, der er så mange bugs. Jeg har det, men det virker ikke rigtigt. Og sådan 20% af dem, der spiller, de hacker. Så. Og det er de så ikke. Jo. Nej. Jo. Nå, men alle dem, jeg spiller med, de hacker. Så jeg gider ikke spille det. Nå, jeg lige var. Jeg glæder mig fucking meget til morgenbælg. Det bliver fucking grineren. Tror du, der kommer mange konfirmander i morgen? Hold kæft, han rage, jeg Frederik. Hvem? 6, 12, 18, 36. Jeg skal bare have 36, så er min KD 6. Han vil ret godt have, at jeg skal spille CSGO med ham, Philip. Hvem? Frederik. Hvad vores kære elevrådsformand. Nå. Virker ret aggressiv. Det kan jeg jo også spille. Men jeg har det ikke installeret. Så går du fandme ind og spiller med mig, Philip. Jamen jeg har det ikke installeret, jeg vil logge lige med. Fint. Så går jeg ind og spiller med ham. Hey Alexander har fandme lavet en video. Hvem? Alexander er sådan en, hvor han skal bade. Og... Nå ja. LOL, nu siger det på den her server, jeg skal lade være med at flyve, fordi jeg er bedre end dem. LOL. LOL. Nå. Philip siger, jeg skal lade være med at flyve, fordi jeg er bedre end dem. Philip, vi ses. Ja. Jeg skal lige ud af CSGO også. Sådan så Hvad ligesom skal du? Jeg snakker med nogle andre, ikke altså?
Okay. Det er populært, det er ikke. Farvel. Hej. Hej. Og nu der er den et fly, fordi han er så fucking dum. Ja, jeg beder med driller. Fucking A. Nu kommer jeg lige den nomineringer ind i vores klasse og sådan noget, så jeg håber bare ikke, jeg bliver nomineret til luft. Det har vi allerede. Vi har der hvor vi bor, ikke? Vi bor tæt på Vedbæk Strand, ikke? Hvor bor du i Jylland? Eller Sjælland? Ja. Sjælland? Nordøstjylland, ikke? Og så nominerer vi hinanden til at gå ned i vandet, i havet. Og så skal vi også nominere andre og sådan noget. Er du blevet nomineret? Ja, det er fiskedeligt. Har du gjort det? Ja, det er fucking koldt. Nej, stænger. Lol, Philip. Hey, var du til NP eller NL-party? Nej. Sådan noget gider jeg ikke. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det var jeg til. Nice. Var det fedt? Ja, det var fucking fedt. Okay. Du burde have taget med. Gider jeg ikke. Er du ikke til sådan nogle LAN-parties? Nej. Så du skal heller ikke til NPF? Nej, jeg gider ikke sådan noget. Okay. Det er tæt på roadkill, det der. De siger sådan, at jeg skal lade være med at spille. LOL! LOL! Philip. En af admins, ikke? De skælder en, der har sagt, jeg hacker, ud. Han sagde sådan, sidste gang jeg advarer dig, så du holder kæft, eller du skrider ud af serveren. Han siger, han skal holde kæft, en af admins. Fordi han bliver ved med at sige, at jeg hacker. Lol. Sådan, de forstår ikke. Jeg går lige, min mor, hun ringer til mig. På Skype? Ja. Hvorfor? Hun er i USA, så... Nå, okay. Jeg stopper. Og vi er tilbage her. Philip skulle lige tage med sin mor. Jeg kan godt lide, de skiller ham derud, der siger alt det her accusations. Pis. Der er ikke rigtig nogen fly, så jeg kan bare flyve rundt. Hvis jeg flyver højt nok, så kan de ikke søge på mig med alle deres lorte raketter. I højre, sådan en lille firkant, står der 1300 cirka. Det er højden. Altså fod, tror jeg. Jo, det er nok. Eller meter, jeg ved ikke. Og til venstre der firkant står der mange kilometer i timen. Kæft, der er højt op her. Det ser grimt ud, men jeg er højt op. Jeg skal prøve at få ham der af. Sådan der her. Nej, det er han ikke. Det var han lige før. Det er fordi vi har A der, hvor AA spawner. Altså anti-aircraft. Ja. Yeah. Så skal vi lige... Ej, for satan, var det dårligt. Ups. I just crashed. Ej, der er nogen, der er flyet. Han crashede også. Sker bare. Skal vi spawne der? Nej, jeg kan godt lide fly. Fly er sjovt. Især når
Ham her, Nocturno 77, bliver sur over, at jeg er bedre end ham til fly. Og ham der Blade, han bliver også sur over. Prøv at se, han level 120, det højeste man kan komme i spillet. Når han kan ikke engang finde ud af at flyve en fucking jet. Altså det er svært nok, hvis man er sådan lavere level. Men for level 50 eller sådan noget, så er det ret nemt. Jeg kan bare det ikke for ham. Spawn. Han bruger SR2. New våben. Weapon. Jeg vil godt have det der. Præcis. Der er sådan en tip, man bruger. Jeg gider ikke bruge makro, fordi det bukker nogle gange i det her spil. Man bruger mellemrumtasten og museklikkeren, og så bliver man bare ved at spamme dem her, og så får man den nogle gange. Det gider vi ikke. Nu får vi den, nu kommer den snart. Fordi, ja, det kommer snart. Og hvis I vil spille med mig og Philip, skal I bare skrive i kommentarerne eller sådan noget. Fordi vi er jo lige startet, så vi vil godt spille, hvis de vil. Nu. Der var ikke nogen. Men serveren her, den er laggy. Jeg ved ikke hvorfor, men det er den sgu. Men Philip og jeg spiller sammen, når sådan er gået rigtig i gang. Fordi han kan ikke i dag, det er søndag, så. På tirsdag, så kan vi godt. Weekend ind, og der er 100 eller 110, og så kan vi smadre. Så skal vi over på den side. Sådan der. Sådan der. Det er frækt. LOL. Jeg fik ham lige. Han er pissesur nu. Han bliver pissesur, tror jeg. Wow, jeg er level allerede. LOL. Fordi jeg har så mange point lige. Fordi der er dobbelt XP weekend. Og jeg har fået 200 på. Skal vi lige åbne den her battle pack? Det kan vi godt. Serveren er lidt laggy. Det er bare... Wow! Ingen ged! Yay! Lol. Fordi jeg får sådan... Hvis jeg får et kill, så får jeg 100 point. Men med alle de her boosters på samme tid, så får jeg sådan 600 eller sådan noget. Wow kill! Wow kill! Det er fordi når den går ud, så hopper den lige under. Så skal man altid flyve lige under, når man tager den. Nej. Jeg synes det er sådan en anden gen. Og der er en båd uden for G. Det er sådan en lille båd. Den er stadigvæk. Det er dumt, der er ham. Nej, så skal vi lige vende. Jeg vil bare ikke blive dræbt af deres AA, der er i spawn, fordi det kommer i Battlefield 4. Så prøver vi. Nå, god af. Fint nok. Der er han. En af dem. Okay. Fuck, det er dårligt ramt. Så skal vi lige bruge raketterne for sjov. Han dræbte late. Lol. Det er ham der er sur over, jeg drikker. Jeg ved godt, at serveren her lagger, men det er noget, der hedder buffer banning. Det vil sige, der er så mange fejl i Battlefield 4. Sådan noget. Pis. Det ved jeg godt, fordi jeg spiller det ret meget. Triple kill! I'm back! Oh shit. Jeg filmer stadigvæk. Nå. Hvorfor laver du sådan en lang episode? Det ved jeg ikke. Det er ret sjovt. Ret sjovt at spille og bare tale. Det er ikke så sjovt at tale med sig selv. Spiller du en bane, hvor man skal være premium? Ja. Eller man kan også købe det ved siden af. Det er dumt. Ja.
Så er det bare bedre at købe premium for 300 kroner, ikke? Jo. Hvor meget har du betalt for dit premium? Eller købte du spillet med? Nej, jeg købte noget... Først der købte jeg noget, der kostede Deluxe. Det kostede 600, da jeg købte det, ikke? Nå, du købte det næsten på release-datoen, eller? Ja. Men Digital Deluxe, det er pre-order. Du får bestilt. Nå. Og så bagefter købte jeg Premium for 500. Og Ja. ja, det er det. Men gæt hvad min skrue er. Lidt over 40? Ja, 43. Jeg har fået 2-3 dobbeltkills i det her spil. Eller den der bane. Er det nogle tanks, eller hvad? Jeg smadrer både og sådan noget. Der er folk, der skriver ikke om chatten, at jeg skal gå ud af flyet. Hvorfor? Fordi jeg er bedre end dem. Er du fucking god? Jeg synes ikke, jeg er god, men jeg smadrer dem. Jeg er 43-7 lige nu. Og jeg får triple kills nogle gange. Og så bliver det sure. Fordi jeg smadrer alle deres køretøjer. Altså på basen? Nej. Når, du ved godt, når de kommer ud sådan, for eksempel flag og sådan noget, ikke? Mm. Så plejer de at campe der med deres både, og så smadrer dem der. GG. Ja, jeg vandt, yes. Fuck, det var den. 43-7. 16.755 point. Ja. Skal lige ganges med 6, og jeg vil lige se, hvor mange point jeg har fået i alt. Han siger, han vil repetere mig. Go ahead. I am shit. LOL. Gæt, hvor mange point jeg har fået i alt. Og over 10.000. Jeg har fået 3... What the fuck? Jeg har fået næsten 700.000 point eller sådan noget. Nej, vel? Jo.